Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video, hvor vi i dag spiller Fortnite OG Chapter 1 sæson 2. Det er den nye sæson i OG, så lad os bare spille det og se og tjekke ud, hvad der er kommet i den nye update. Så jeg klipper bare til, vi kommer derind og ses derinde. Okay, spændende det bare. Og sådan, nu er vi altså inde i det nye Fortnite Chapter 1 sæson 2 her, altså. Se, Tilted Towers er kommet, og Haunted Hills, Snobby Shores og Jump Jumps. Jeg tænker sgu bare lidt til. Hvad kan man mere bede om den her ting? Klokketårn. Vi lander på den her sejr. Ja, okay. Nå. Jeg tænker altså bare, at vi hopper ind i et nyt game, så vi ses der. Okay, nu er vi simpelthen tilbage, og der er ikke sket så meget siden sidst, men vi kan se her, om der ikke sker noget nu. Jeg kan se, der er nogle footsteps. Men det er en person. Hvad var det? Hallo? Hallo? Jeg ser lige, om jeg kan snipe her. Ui, det kunne jeg ikke. Du hører dig på Twitch? Ja, Tobias, jeg kan godt høre dig. Lad os se her, lad os se her. Jeg hører dig. Ui, der er en, der healer. Okay, wooden trap. Nej! Ikke! Nej! What? Nej, jeg dør simpelthen. Ej, no.